Okay. Kender I skoldkopper? Fordi skoldkopper, det er en måde at... Nej, der er ikke noget, der hedder bananfjert. Men skoldkopper, det er ligesom måden, at folk de får mononukleose. Det er ikke løgn. Jo, det er det. Det er det. Det siger min læge selv. Skal vi køre? Når han undersøger mig. Man kan simpelthen få SARS af rødhårede mennesker. Og det er ikke løgn. Undtagen mig! Nej. Du er Gertrud. Jeg tænkte på, at jeg ville lige vise dig de der ting, jeg havde hældt op i en te. Ja, det synes jeg simpelthen er en god idé. Har du lyst til det? Mere end lyst vil jeg godt nok se. Ja, jeg lægger lige her. Ja, det gør du. Jeg kan se, at du lægger svin der. Ja, jeg har samlet alle de ting, som vi har fundet i vores øl. Ja. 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 Og der er fundet en hængelås. Der er simpelthen ikke fundet en hængelås. Den her, det var dengang fra 85. Det er simpelthen fra 85, dengang, hvor jeg blev låst fast. Jeg var en gammel banan. Ja. Ja, også det. Den er fra i går, jo. Nej, jeg har købt den sidste måned. Nej, det er simpelthen ikke lækkert. Vi kan få den derovre. Det er det der med SARS. Ja, og ved du hvad, Svend? Prøv at se her, hvad der var nede i den. Det var der simpelthen ikke. Den er fra 1960. Det er lang tid siden. Den er i hvert fald gammel. Det må jeg sige ikke. Ja, jeg hedder Ingolf. Ja. Ja. Ingolf. Ja. Se hvad jeg fandt. Vil du se hvad jeg fandt i den øl? Ja, det vil jeg gerne. Der lå en tennisbold. En bold! Det er en bold, som man skal bruge, når det er, at man leger en leg, der hedder... Jeg hedder... Tændstik! Nej. Du ved godt, at cykler er det værste, man kan finde i øl. Men så ligger vi den bare tilbage i cyklen. Ja, og ikke ned i øllen, fordi... Se, den der, det er bare det værste. Men... Ved du hvorfor? Nej. Det spreder SARS. SARS! Mononukleose. Hvad er min hængelås? Det er skoldkopper. Skal vi lægge den ned i øllen? Ja. Vi lægger den ned i øllen. Sådan der. Og så har jeg fundet Tintin. Nej, det er det bong og det pong. For jeg har en fuldstændig rand til lige her. Mine størst. Det er fordi, at det ikke er du pong. Jeg giver den over eksamen. Jeg lægger ned i min vaske. Det er faktisk min øl. Nå. Så den så vi lige op igen. Og lægger ned den der. Yes. Den her øl er fra 1992. Er der noget at sige til, at den smager dårligt? Ja. Hvorfor? Den er gammel. Godt. Og smidig. Ligesom dig, Ingolf. Jeg er i hvert fald ikke snørig. Ingolf, hvad skal vi gøre med de her gamle varer? Hvad vi skal gøre med dem? Jeg vil gerne have ordentligt at drikke. Jeg tror simpelthen, at svaret er, at vi skal gå til bestyrelsen for drikkevarer. Er det ikke... Jeg tror, hvis jeg lige tænker over det et øjeblik. Ja? Jeg tror, at de sælger friske varer nede i baren. I baren? Ja, i baren. I hvilken bar? Den der kajarken. Fredagsbaren? Ja, fredagsbaren dog. Jeg tror, vi har én ting tilbage at sige. På KDAS. Ja. Der kan man få friske varer. Hvis bare man går derned. Og drikker de friske varer. Om fredagen. På baren. Ja, så bare gå det ned nu. I morgen. Eller nu. Eller fredag. Eller nu. Ja.